vi snakker altså om et par, lige præcis. Det er Tito og Amanda Watts. Han hedder Tito. Han hedder Tito. Åh, oh, det er så dejligt. Ja, det er ligesom ham fra Jackson 5. Ja, de skulle lige sige det. Nå, men de blev altså arresteret her i weekenden, Simon, for at sælge, hold nu fast, gyldne billetter til himlen. Ja, og det har de faktisk gjort i, altså til hundredvis af mennesker. Gyldne billetter til himlen. Ja. Golden tickets to heaven. Og hvad? Jamen nu uddyber jeg. Ja, nu må du, du må lige holde fast. Ja, jeg holder lige fast. Jeg skal spændes fast nu. Fordi de solgte de her billetter til himlen til den lette pris af $99.99. Det vil sige $100, 692 danske kroner. Ja. De fortalte køberne, at billetterne var fremstillet af massivt guld, og hver billet gjorde altså, at man sikrede sig en plads i himlen ved blot ligesom at vise billetten ved perleporten, når man stod jamen, der. Jeg holder kæft nu. Ja. Altså, og så er der nogen, der har sagt på, at der render altså en rundt og sælger billetter til himlen. Og så møder politiet op og anholder de to i Jacksonville. En talsmand for politiet siger, at det er jo, altså, der er jo ikke så meget i det, kan man sige. Det kan man jo godt gøre. Problemet er jo så bare, at han sælger det her som værende billetter lavet af massiv guld, når faktum er, at det bare er nogle stykker træ, der er malet med guldspray, hvor der så står Ticket to Heaven, Admit One, det vil sige adgang for en, ikke? Det er en engangsbillet til en enkelt mand til at komme i himlen. Var man også en nos, hvis man køber det der, ikke? Og man må ikke sælge noget, som man ligesom foregiver for at være guld, som så ikke er det. Og det er ligesom der, den er. Hvis han nu bare har sagt, det var en billet til himlen, så havde man ikke rigtig kunne gøre noget ved det. Edelmetalsfalskneri, det er jo lige så voldsomt som for eksempel... Ja, men vi snakker altså om et stykke træ med guldspray, Simon. Ja, det er også mærkeligt, at man ikke kan fornemme, at det er... Okay. Og så er det så, at det bliver vildt. Fordi at når man arresterer Tito og Amanda, så skal de selvfølgelig forhøres. Og nu vil jeg fortælle dig, hvad Tito han siger. Yes. Han siger... Jeg er ligeglad med, hvad politiet siger. Billetterne er af massivt guld. Og det er ikke skåret ud af et stykke træ, der så er malet guldfarvet. Nu kommer det. Det var Jesus, der gav mig de her billetter til himlen. Yes. Jeg mødte ham bag en Kentucky Fried Chicken. Og så sagde han, at hvis jeg solgte de her billetter for ham, så ville jeg kunne få penge, så jeg kunne komme ud i det ydre rum. Jeg mødte en udlænding ved navn Stevie, og han sagde, at hvis jeg fik solgt alle billetterne, så kunne han tage mig og min kone med på hans flyvende tallerken til hans planet, som var lavet udelukkende af crack cocaine. Og han sagde, du kan ryge alt det crack cocaine, du ønsker. Det er helt gratis, når du først er på min planet. Så prøv lige at sende en uskyldig mand i fængsel og se, hvad der sker, siger han så. Du bør arrestere Jesus, fordi det var ham, der gav mig de gyldne billetter og sagde, at jeg skulle sælge dem. Kentucky Fried Jesus. Ja. På planeten af crack cocaine. Ja, men jeg synes, Stevie er jo genial, fordi at han møder en mand, der hedder Stevie, og siger, jamen prøv at, altså hvis du kan sælge de der, ikke? Hvis du kan sælge de der billetter, så kommer du til mig, så kommer I på min flyvende tallerken. Altså du giver mig de penge, du har fået, ja. Og så skal jeg nok sørge for, at I kommer op til min planet på min flyvende tallerken, hvor der bare er fri bar på crack cocaine. Ja, det... Nå, men er der mere? Ja, det er der selvfølgelig. For hvad siger Amanda? Ja, hvad siger Amanda? Hun siger bare, vi ønsker blot at forlade den her jord og drage ud i rummet for at ryge crack cocaine. Jeg har ikke gjort noget. Det var Tito, der solgte alle de gyldne billetter til himlen. Ja. Men er der mere? Skal jeg lige slutte af? Jeg flytter til Florida nu. Jeg vil til Florida nu. Lad flytte mig til Florida nu. Nu skal du høre her, Simon. Fordi hvem er de dumme her? Vi går ud fra, at de her to, Tito og Amanda, de er ude i et ret tungt stofmisbrug. Men ikke desto mindre, Simon, så under anholdelsen, der konfiskerer man altså $10.000. Det er knap og nap 70.000 danske kroner. Hvilket jo så må indikere, at de har solgt
en del billetter til himlen. Hele det der system, alt det der, du lige sidder og fortæller om, altså folk, ja, der køber en guldkæp, så, altså en ting er, at man køber en billet til himlen, det er jorndødt jo. Det er jo, ja, det er jo crazy banana go-kart rafting, hvis man gør det. Noget andet er så, at de skal, altså, de to der også er rimelig godt væk fra dørtelefonen, må man sige, ikke? Et eller andet sted. Jo, men det kan også være, at de har fat i noget. Nå, lad mig lige til sidst hurtigt sige, hvad politiet konfiskerer. Ja. Det er $10,000 i kontanter, 5 crackpiber og en babyalligator. Ja. Prøv lige at sige, hvad de bestaglægger igen. $10,000, 5 crackpiber og en babyalligator.